Hej, her er jeg. Sådan en gammel svag boomer på langt over 30, 40, 50, 60 år. Hold da kæft, det er eddermame uhyggeligt. Jamen, jeg er gammel og svag, men nu skal jeg så i E-form. Fordi i dag, der er det jo præcis 6 år siden, at jeg sidste gang faldt om. Det var den 19. august 2019. Det var jeg skulle lige væk og kunne glemme. Eller huske. Ja, hvad fanden er det nu? Man glemmer eller husker man det? Så gammel er jeg blevet. Ja. Nej, men nu skal jeg så i E-form, fordi i dag der har jeg netop tilmeldt mig til Eremitageløbet, som skal foregå den 5. august. Ej, hvad fanden er det nu, jeg står og siger, mand? Ja, den 5. oktober. Og det vil sige, at der er lidt over 6 uger til. Det var 13,3 kilometer. Det er sådan lidt mindre end et halvmarathon, må jeg nok sige. Det er vel nærmest som et kvartmarathon. Men det skal jeg prøve at komme i form til. Og jeg vil bare sige, at min form den er meget, meget, meget langt nede. Så jeg skal virkelig ud nu og træne. Og så må vi se, hvordan fanden det går den 5. oktober. Hvordan jeg gør, hvordan jeg griber den træning an, og hvor koncentreret jeg kan være heroppe, det vil jeg fortælle om i den ene og den anden video sådan undervejs.